Jamen altså, Nobody Beats the Beat var en fantastisk hoppe. Hvis ikke den bedste, så i hvert fald en af de bedste, der nogensinde har været i Danmark. Hun vandt 20 af sine første 24 starter og var helt outstanding i de her overgangsløb. Og tror jeg også, at jeg har haft en reel chance for at vinde derbyt for de fire år hængste. Men der valgte vi så at satse på det sikre og gå ud i hoppederbyt. Men en fuldstændig fantastisk hest, som faktisk var de andre overlegen i overgangen. Og formåede også som ældre hest at begå sig imod de bedste hopper i Skandinavien, kan man sige. Så en helt unik hest. Hun vandt vores første derby, og det er altid meget, meget stort og giver os utrolig mange glæder og fornøjelser. Og en fantastisk omgængelig og nem hest at håndtere, så hun har jo betydet meget for os. Og så selvfølgelig i avlen, hvor hun startede med hendes første afkom ved at lave et meget, meget stort talent, og har siden leveret 6 afkom, hvor kun et, som er født med kromosomfejl, ikke har leveret varen. Så Det kan næsten ikke beskrives, hvor stor betydning det har. Jamen, det er lige helt mellem afkommende. Altså, vi har haft 3 med samme far, som nu er Howling at the Moon, Don't Pay the Ferryman, og så har vi en 2-års, der hedder Just Like Jesse James, og de minder om hinanden. Altså, Don't Pay the Ferryman var meget hængstet og meget hissig, hvor de her sidste 2 med samme afstand har et lidt mere afslappet temperament. De andre følge, hun har fået, har også været fine følge med født fart og født kapacitet, så der er ingen tvivl om, at det er hendes gener, der har den afgørende rolle. Don't Pay the Ferryman var jo et kæmpe stort talent som 2-års, men havde problemer med temperamentet og havde også lidt problemer med travlt eller med at komme på sig selv. Han havde lidt pladsproblemer. Men altså, kapacitetmæssigt er der ingen tvivl om, at Havling er den, der har haft størst hjertelungekapacitet, fineste eksteriører og også fineste udviklingsmuligheder. Det er jeg slet ikke i tvivl om. Hun fik jo som sagt følge 6 eller 7 år i træk, og så sprang hun over sidste år, hvor vi ikke kunne få hende i fod. Men det er så lykkedes igen nu her i 22, og hun er frisk og rask, så vi håber jo, at hun kan tage 4-5 følge mere, og forhåbentlig kan vi beholde hende i rigtig, rigtig mange år endnu, fordi hun får lov at leve så længe, som der nu kan være liv i hende, kan man sige. Hun skal have lov at nyse i studium, så længe hun kan.